Hej 7. C. Nu skal I høre. I skal gå ind på matematikfæsser. Vi skal have om ligninger. I skal gå herop i lektioner. Så skal I gå i 7. klasse. Det er her. Tryk på 7. klasse. Det var ikke en overraskelse. Heroppe i søgeord, der skriver I ligninger. Jeg kan godt skrive det hele. Sådan der. Og så får I denne her frem. Og der skal I lave den, der hedder 2x lig 6. Og vi skal lave den. Og den næste, nummer 3, 4, 5, 6 og 7. Så de 7, der starter med 2x lig 6 og videre ned, skal I lave i dag. Og I skal lave det. I skal se videoerne. I skal prøve alle de ting, der er. Og I skal træne det. Så er det det, som vi skal lave nu her, hvor I er færdige med førtest i ligninger. God fornøjelse.